Var det godt? Jeg tror, du har fået smag på chokolade. Jamen, han har det ikke for nogle fandme, så... Er det så lækkert, du har fået en kæmpe bid i munden? Tommy, du må hellere smage, om det er noget, der er værd at give ham. Tag et stykke. Det smager dejligt. Kan du de der små stykker væk? Jeg tror, han får væk. Ja, nej, nu stopper vi. Ja, nu bliver det for meget. Ja. Ja, så må du ikke alligevel. Hvad sker der? Få lidt at drikke. Ja, han har da heldigvis noget med bunden. Han har givet igennem lidt til senere. Han må snøde. Det var bare, du er en snyder. Du var også nødt til at sidde der på kanten. Haps, sagde mor. Det er man siger det. Det er jo mormors. Ja, det er jo mormors kød, men det er bare, der er ingen, der træder hen, så skal jeg nok være sammen der. Er det dejligt? Se, hvordan han kigger efter det nu. Hvor blev det af? Nej, det suger, min ven. Jamen, jeg kan ikke få mere, for du får ondt i maven. Du kan få den der. Bolle med chokolade på. Det er ikke godt nok. Nej, det er ikke godt nok. Tag det væk.